Men ja, fordi du springer, eller hesten springer. Hvor springer den hen? Jamen, den springer forhåbentlig over springen, og den gør det forhåbentlig fejlfrit. Hvad betyder det, fejlfrit? Det betyder, at den lader de træbomme, der hænger i holderne, dem lader den ligge, når den springer hen over springen. Lad dem ligge? Den sørger for, når den sætter af og springer højt nok, så den med hverken forben eller bagben rører de bomme, der hænger i luften. Og hvad sker der, hvis den rører bommen? Så rører den bommen hårdt nok, så falder den ned, og så får vi 4 fejl, og så er der ingen præmie til os. Har du prøvet det? Jeg har desværre prøvet det alt for mange gange. Men har du også prøvet, at det ikke er sket? Jeg har også prøvet, at det ikke er sket, ja, og det skal det forhåbentlig heller ikke heroppe. Okay. Fordi der er en konkurrence? Ja, der er konkurrence for både unge hængste og ældre hængste. Og, altså de er med lige fra 4 års alderen i konkurrencerne til 11 års hængste, ja. Hvor gammel er en ung hængst? Jamen heroppe er en ung hængst 3-4 år. De yngste er 3, og de kan ligesom komme med i de klasser fra ældre hængste, når de er over 6. Hvor gammel er din hængst? Hængst, jeg sidder på her, den er 6. Så han er ved at være lidt gammel? Han er ikke ved at være gammel, nej, men han er ved at være nået en alder, så han kan begynde at se lidt svære opgaver, lidt større klasser, lidt højere klasser. Jeg tror ikke, han er så tilfreds lige nu. Nej. Jeg tror, at vi giver Andreas lov til at gøre det, han nu gør bedst, og ride rundt. Tak for det.